Den hedder Begær med store bogstaver. Første gang indhyldede du mig i vellyst og evne til at overkomme hele verden. Anden gang ventede jeg. Du udeblev, mens mit hjerte bultede af angst. Tredje gang, hvor hele verden forsvandt, overbeviste mig. Mit livs kærlighed, det underjordiske, det sorte, havde for altid fået tag i den del af mig, hvor ingen fornuft får adgang. Jeg elskede og adlød dit mindste vink. Selvom du ikke altid svarede mine forventninger, forblev jeg dog din ventende slave. Kastede mig for din fod og tiggede om mere, mens du hånligt smilede. Slave var jeg blevet. Nød hvert et smerteskrig, som kom af min mund. Pinslerne i kroppens krampe. Jeg vil dø for dig. Alt andet. Livet, glæden, tilliden blev intet. Mens længslen, begæret efter dine blodige dødskys, rev mig i lase. I mørket, hvor jeg søger dig, findes lindringen. Men varigheden er kort. Så står jeg igen og hyler mod månen med blottede tænder. Begærets brænde i hele sjælen efter dit dulmende mørke.